Det skal siges, at den her video har taget mig virkelig lang tid at tage mig sammen til at filme. Og jeg ved med 100% sikkerhed, at den kommer til at være lang. Højst sandsynligt også en smule forvirrende. Jeg ved med mig selv, at jeg kommer til at kludre rundt i ord, sætninger allerede nu. Kan ikke alt for noget at snakke. Men grundet min mega nervøsitet indeni, så gør det bare, at jeg har virkelig dårligt ved at formulere mig mere, end jeg plejer at have. Og jeg håber egentlig bare, at I har lyst til at følge med, se videoen til enden. Derfra har en forståelse af, hvordan jeg har haft det, hvad der er sket, og nok derfra bare få en bedre forståelse på, hvem jeg er som person. Jeg kunne aldrig finde på at lave den her video for at få medlidenhed eller noget som helst. For mig handler det bare om, at jeg får sagt de her ting højt, både til jer derude, men også for mig selv. Nej, alle mennesker er ikke altid glade. Alle mennesker dealer med nogle ting, og nogle gange er det bare rigtig svært for mennesker at se de her ting og faktisk tage vare om dem. Og derfor nok også mere bare lave en total ærlig life update med, hvad der er sket. For jeg har aldrig nogensinde i min YouTube-karriere været så inaktiv og dårlig på sociale medier, som jeg har været i 2022. Og det er der flere grunde til, som vi vil komme ind på i den her video. Lang, lang intro. Men jeg kunne lige starte med at sige, hej alle sammen, velkommen til den her video. Tusind tak, fordi I har trykket ind på den, og jeg håber virkelig, virkelig, at I vil nyde den. For mig handler det her egentlig bare om, at jeg rigtig godt kunne tænke mig at lave en total ærlig life update, fordi jeg har i så lang tid gået med en masse ting, som jeg for det første har holdt hemmeligt for jer derude, men nogle af tingene har jeg også holdt hemmeligt for mange af mine venner, der er mange af min familie, der ikke aner det, og måske har jeg også bare holdt rigtig mange ting tilbage for mig selv, fordi jeg har haft svært ved at acceptere, at det er sådan, jeg har det. Vi kan lige så godt starte totalt fra scratch. Og måske er det også derfor, der er nogen, der har trykket ind på den her video. Måske kan I fornemme det. Men ja, jeg flyttede. Jeg er simpelthen flyttet i en ny lejlighed, og det er simpelthen noget, som jeg har holdt hemmeligt i måske for lang tid, hvad folk måske vil tænke. Der er måske også mange, der tænker, at hvorfor skal det være hemmeligt? For det første, så tror jeg, at jeg har haft brug for ikke at snakke højt om det, før det hele var på plads. For det andet har jeg nok også haft svært ved at snakke om det, fordi der har været så mange andre ting i mit liv, så jeg har nogle gange haft lidt svært ved at indse, at det faktisk det her, der skulle til at ske. Når I ser den her video, så er det faktisk nærmest 3 måneder siden, at jeg sagde ja til den her lejlighed. Det er omkring 2 måneders tid, at jeg fik nøglerne til lejligheden, og så har jeg altså officielt boet her i cirka 3 uger. Jeg tror på et tidspunkt, jeg har snakket om på min kanal, at jeg ikke har været lejlighedssøgende, og det har jeg faktisk heller ikke. Hvis der kom noget op, så var jeg meget, meget åben for at kigge på det. Men jeg har også vidst, at i hele den her studietid med SU, så er det simpelthen umuligt at spare penge op. Så da den her mulighed kom for mig, så på den ene måde var jeg mega excited, og på den anden måde, så var jeg meget, meget frustreret indeni. Og jeg tror også, det er gået op for mig, hvor meget tryghed jeg har haft i mit hjem. Derfor var det også rigtig svært på den ene måde at sige ja til en mulighed, der faktisk var ekstremt god, fordi at jeg bare har fundet ud af, at jeg virkelig er dårlig til at tage chancer. Den dag, hvor jeg ligesom var ude at se lejligheden, og jeg ligesom skulle bestemme mig for at sige ja eller nej, der tudbrølede jeg hjemme hos min mor, fordi at jeg simpelthen ikke vidste, hvad jeg skulle gøre. Jeg kunne ikke overskue at tænke over fremtiden med, hvordan det skulle se ud, at jeg skulle flytte. Også fordi det har været i den dårligste periode i mit liv, at det her det skulle ske. Det skal lige siges, at der kommer flyttevlogs. Jeg har filmet hele processen, men jeg vidste allerede, da jeg gik i gang med at lave mine flyttevlogs, og det ser jeg faktisk også i det første klip, at der kommer en live update før mine flyttevlogs, fordi jeg vidste med mig selv, at jeg var nødt til at sætte mig ned og lave sådan en her video, inden jeg bare smed alle mine flyttevlogs op. Så hele processen og filmet, de kommer altså efter den her video. Lige pc ved jeg ikke, hvor mange der kommer til at være. Også fordi sådan en flytteproces er simpelthen så lang, at det jo er fuldstændig sindssygt. Så jeg tror egentlig på et tidspunkt, at jeg kommer til at stoppe den, og så laver jeg bare nogle vlogs hen ad vejen med nye ting, der sker. For jeg sad for eksempel forleden og skulle kigge på sofaer, og der var 2 måneders ventetid på dem, jeg gerne vil have. Så det er en lille smule lang tid i mit hoved lige nu. Det kan godt være, at det går hurtigt. Med sådan helt overordnet information, så er jeg altså flyttet. Jeg bor stadigvæk i København. Jeg er måske flyttet 5 kilometer væk fra den anden. Det er egentlig bare ikke tættere på byen, men faktisk tættere ud mod Amager.
Jeg flyttede i en større lejlighed, hvilket betyder, at jeg nu har købt en toværelseslejlighed. Det er en andelslejlighed, der cirka er 15 kvadratmeter større end den anden. Men alt det information kommer jeg også til at snakke om i mine flyttevlogs. Jeg vidste inderst inden, at den her mulighed var genial, fordi det er simpelthen så svært at finde lejligheder og boliger, især i København. Men samtidig med det, så har jeg været på SU, hvilket at sige, at det her med at spare penge op, det findes ikke det ord. Jeg tror, jeg har været heldig i, at jeg har købt min egen lejlighed selv, så derfor så havde jeg en form for sådan rådighedsbevis, jeg ligesom kunne vise min bank, da jeg ligesom søgte noget større. Jeg tror, det der gjorde mest ondt på mig, det var, at jeg vidste indeni, at på et tidspunkt skulle jeg flytte fra min etværelses. Det har jo ikke været optimalt at bo der for altid, og det her med at få et ekstra værelse gør bare sindssygt meget, især når jeg er blevet ældre. Men for det første, så tror jeg, at det her med, at det var mit første hjem, det har været min første lejlighed. Jeg har selv købt den her lejlighed. Jeg har simpelthen været så skidestolt af mig selv, at jeg har muligheden for i den alder, og faktisk gå ud og investere i min egen andelslejlighed. Den grund har jeg været sindssygt stolt af mig selv, og jeg var også en af de første i min vennegruppe, der fik en lejlighed. Så det betyder bare ekstremt meget for mig. Og for det andet, så har jeg også bare været så glad for at bo i den lejlighed. Altså, jeg har virkelig, virkelig været glad for at bo i området. Selve lejligheden, jeg har altid fået så mange komplimenter på, hvordan den lejlighed så ud. Og jeg elskede jo det her hjem. Og jeg tror også, det var derfor, det var rigtig svært for mig. For jeg vidste jo egentlig godt, at jeg skulle videre på et tidspunkt, men jeg har simpelthen bare haft den største tryghed i det her hjem. Og det har nok også noget at gøre med, at jeg har ikke haft nogen andre mennesker de sidste 6 år. Mere end 6 år, nu tager vi bare lige sådan overordnet. Jeg har ikke lagt min tryghed i et andet menneske, så derfor så har jeg brugt min lejlighed som det, der var mit. Og samtidig med det, så havde jeg nok også sat mig en drøm i mit hoved, at dengang, at jeg skulle flytte fra min lejlighed, så var det jo fordi, at jeg skulle flytte i noget større, sammen med en person, som jeg elskede. Her forleden, der var jeg i Istanbul med min mor og lillesøster, jeg har vlogget derfra. Sindssygt skide hyggelig ferie. Der sidder vi faktisk og snakker om hele det her emne med drømme for fremtiden, og hvad skal der ske, og jeg har ikke lyst til at lyde som en mega negativ person, men jeg har nok bare fundet ud af, at jeg drømmer ikke noget for min fremtid. Jeg sætter ikke nogen forhåbninger. Jeg har ikke lyst til at sætte nogen mål. Jeg har ikke lyst til at gøre noget som helst. Fordi at hver gang jeg har sat mig noget, så er jeg blevet skuffet. Det er blevet en knust drøm. Og det har bare endt med, at jeg har været ekstremt ked af det over. Jeg har overhovedet sat det mål for mig selv. Og det lyder måske meget hårdt. Og det er ikke fordi, jeg skal sidde her og sige, du skal ikke sætte dig et mål eller en fremtid for livet. Det må folk helt selv om. Man skal gøre det, der virker bedst for en. Jeg har bare fundet ud af, at det gør mig ekstremt ked af det, fordi jeg sætter mig nogle håb og forventninger om, hvad jeg godt kunne tænke mig, der sker. Det gør ikke noget godt for mig. Og det kan også godt være, at jeg ligger for mange følelser i det. Nu har jeg bare valgt at sige, at nu må jeg se, hvad min fremtid bringer, og jeg har ikke lyst til at sætte nogen som helst tanker. Derfor gjorde det måske også ondt for mig at indse, at nu skulle jeg altså til at flytte. Jeg skulle til at flytte et nyt sted. Jeg skulle flytte helt alene igen i noget større. På den ene måde har jeg været sindssygt glad for hele den proces, at det lærer mig også mange ting. Og på den anden måde så har det bare sat knive i hjertet hver eneste gang, jeg har flyttet en flyttekasse. Grunden til, at jeg har været så inaktiv i så lang tid, har både noget med, at jeg selvfølgelig har ramt en flytning. Det har også noget at gøre med hele min studietid. Til dem, der ikke ved det, eller ikke kan huske det, så har jeg studeret multimediedesign her de sidste 2 år. Det var en uddannelse, jeg har brugt sindssygt lang tid på at komme ind på. Og samtidig med der har jeg virkelig stræbet efter, at den her uddannelse skulle jeg have. Jeg vidste, hvad jeg skulle gøre, og hvad jeg skulle lave i mit liv. Og nu sidder jeg her og er færdig med en måned, og på den ene måde faktisk fortryder, at jeg har taget den her uddannelse. Jeg har været ekstremt glad for de mennesker, der har været på den her uddannelse, og jeg er så glad for det fællesskab, vi har fået. Vi har virkelig, virkelig haft det fedt den tid, hvor corona ikke var en stor ting. Det har selvfølgelig været mega svært i coronatiden at studere. Hvis når folk spørger mig om, hvad jeg har lært og hvad der skal ske i mit liv nu, så kan jeg ikke svare dem, fordi jeg har ikke lært noget som helst på 2 år. Jeg kan ikke svare på, hvad der skal ske, for jeg ved ikke, hvad der skal ske. Jeg troede måske, at den her uddannelse vil give mig nogle form for svar og vil guide mig lidt igennem, det er det her, jeg skal lave med mit liv. Og det har det bare ikke. Derfor så har jeg også virkelig følt, at jeg har spildt 2 år nu på ingenting, fordi jeg har ikke fået noget som helst ud af den her uddannelse. Om det er fordi, det har været i corona-årene, eller det bare er skolen, der desværre ikke har været super skarp, så sidder jeg bare her med en mega øvfølelse.
Jeg føler, at jeg har lagt så mange kræfter og energi i alle vores eksamener og kommet ud med måske en god karakter, men jeg har faktisk været totalt ligeglad indeni, for det har ikke betydet noget for mig. I vores sidste semester her, det fjerde semester, der har vi været i praktik, hvilket jeg faktisk synes har været noget af det fedeste, fordi man kom ud og måske fik noget erfaring og fik lov til at prøve nogle forskellige ting. Det gjorde også, at jeg arbejdede 36 timer som en normal fuldtid, og samtidig med det, så arbejdede jeg jo deltid på mit lagerarbejde. Oven i det, så sad jeg nærmest hver eneste aften og filmede videoer, redigerede videoer, lavede stories, svarede på mails, de her ting, som mit firma, som jeg har inden for sociale medier, ligesom skal laves. Der skal også laves moms, der skal laves regninger, alle de her ting. Og ud over det, så skulle jeg altså skrive en praktikeksamen. Og nogle gange, så måtte jeg lige stoppe op med mit liv og tænkte, hold kæft, jeg har lidt ondt i kroppen. Hvor meget har jeg arbejdet? Hvor meget søvn får jeg? Og nogle gange så gik det op for mig, at jeg snildt på en uge kunne arbejde plus 60 timer. Udover det skulle jeg altså lave eksamensopgave. Og det har virkelig sådan gået op for mig, hvor hårdt jeg har kørt på mig selv. Hele min krop er smadret for tiden. Jeg har ondt i ryggen, og jeg har ondt i armene, jeg har ondt i hovedet. Jeg har aldrig rigtig kunne lide det her ord med sådan at føle sig presset og stresset, fordi det føler jeg egentlig ikke rigtigt, at jeg har, eller jeg føler mig. Men samtidig med det, så totalt TMI, så var jeg til lægen for noget tid siden, hvor jeg ligesom var nødt til at snakke med hende, fordi der var gået 3 måneder, uden at jeg har fået min menstruation. Og nej, jeg er stadigvæk ikke gravid. Hvor vi sådan sad og snakkede sammen, og hun spurgte, om jeg havde travlt for tiden, og hvordan jeg oplevede forskellige ting, og hun ligesom fik sin konklusion af, at din krop kan godt sige stop, hvis du presser den for hårdt. Og det ender ud i, at nu sidder jeg her faktisk 7 måneder efter, og har fået min menstruation måske 2 gange på de 7 måneder, fordi hele min krop bare har lukket ned for alt. Sådan ærligt talt sagt. Og så går det måske op for mig. Måske har jeg presset mig selv for hårdt. Og hvad har jeg egentlig fået ud af det? Jeg har fået noget ud af, at jeg har nedprioriteret mine venner. Jeg har nedprioriteret min familie. Jeg har nedprioriteret... Og det gør ondt ind i at vide, at man nedprioriterer så mange mennesker. For hvad? Ikke skid. Jeg vidste jo godt, det der ville ske, men det var sgu godt. Samtidig med det, så går det også op for mig, at jeg kigger på mit liv, hvad der skete for 6 år siden, i hele den her tid, hvor jeg har flyttet alene. At mit liv er ikke blevet anderledes siden 5 år siden. Jeg er det samme sted. Jeg føler mig bare så ligegyldig. Og jeg når også en periode nu, hvor at jeg bliver ældre, og rigtig mange af mine venner når sådan et punkt, hvor at man ligesom sætter sig down, eller hvad fanden man siger, slår sig ned, og det går op for mig, at jeg er den eneste i mine pigegrupper, der stadigvæk er single. Og jeg har faktisk aldrig nogensinde haft noget problem med det, fordi at jeg har det så godt i mit eget selskab. Jeg elsker mine veninders kærester, de er fantastiske, jeg elsker deres kærlighed, og jeg under alle mennesker kærlighed. Måske under jeg bare nogle gange ikke mig selv det. Og jeg har simpelthen været så bange for at tage nye chancer i mit liv, at jeg bare siger nej, før jeg overhovedet tænker situationerne. Jeg har ikke lyst til at ende med at blive såret igen og igen og igen. Og jeg laver sådan en spørgeskema-runde på Instagram, og over 60% af mine spørgsmål er, om jeg har fundet kærligheden, har jeg en kæreste, hvordan går kærlighedslivet, og jeg forstår godt, folk er interesseret. Men det sætter sådan et stort pres på mig, at jeg føler så meget, at der er noget galt med mig. Altså, jeg gør noget forkert i det her liv. Jeg har gjort forkerte ting. Jeg har taget forkerte valg. Hvorfor sidder jeg her og har den værste følelse af mig selv? Jeg har aldrig nogensinde været usikker på, hvordan jeg ser ud, og jeg føler faktisk, at jeg med tiden nu bliver meget bedre til sådan at embrace mig selv og min krop. Og jeg ved 100% godt inden for de sidste 2 år, at jeg har taget på. Jeg kan ikke passe helt andet i mine bukser mere. Der er rigtig mange ting, jeg godt kan se. Men jeg forstår ikke, at det nogle gange er svært for folk at forstå, at man bliver større, men måske med alderen, eller jeg spiser mere, eller jeg har lyst til at æde en pakke lakridser, altså sådan et eller andet. Men at man får smidt den her i hovedet med, at man er gravid, og man ser tyk ud og sådan noget, det er bare ikke fedt. Altså jeg forstår ikke, hvorfor folk har et så stort behov for at blande sig i, hvor andre menneskers kroppe ser ud. Vi er forskellige, og jeg føler bare, at jeg virkelig prøver at indse, at jeg er god nok, eller min krop er god nok, som den er.
Og den er med til, at jeg lever. Men det er ikke så meget det udenpå, jeg har problemer med. Det er rigtig meget det indeni. Det er med, at jeg føler, at jeg som person og menneske bare ikke er god nok. Jeg føler, at der er så mange ting i min personlighed, som bare er forfærdelige. Jeg føler, at der er mange ting, som hvis jeg har siddet og haft en samtale med mennesker, så fortryder jeg bare rigtig mange af de ting, jeg siger, fordi jeg overtænker alle situationer. Nu synes de et eller andet om mig, fordi jeg har sagt det her, og kan de overhovedet lide mig, og synes de, at jeg er irriterende, og jeg overtænker så mange situationer, hvor jeg sætter så mange tanker i gang i mit eget hoved, som bare er negativ, negativ, negativ. Og der er bare endelige situationer, hvor jeg bare virkelig har hakket mig selv så langt ned, at det er virkelig svært at komme op igen. Og der er virkelig mange ting i mit liv, jeg har skubbet meget til siden, fordi det har ikke været vigtigt. Men nu forfølger alle de her ting mig, og det her med ligesom at tage vare om sine problemer, har jeg bare ikke været super god til. Jeg er ikke særlig god til at snakke med mennesker om, hvordan jeg har det. Jeg er ikke så god til at åbne op. Jeg vil hellere bare lade være, fordi der er så mange andre ting i verden, der er meget vigtigere, end hvordan jeg har det. Jeg tror også, det er vigtigt for mig selv at sådan snakke om det, fordi der er ikke nogen, der ved det. Der er ikke nogen, der ved, hvordan jeg føler indeni, og det gør ondt, at jeg tænker så mange dårlige tanker om mig selv. Det gør ondt at føle sig. Så ligegyldigt. Det gør ondt, at jeg har så mange dårlige tanker om mig selv. Det gør ondt, at jeg føler, at jeg har spildt 2 år. Jeg ved ikke, hvad der skal ske, om 2 måneder er færdig. Jeg har ikke nogen idé. Og det frustrerer mig også, fordi jeg lige har flyttet. Jeg har flyttet til noget større, jeg har flyttet til noget dyrere. Og så sidder jeg bare og ikke aner, hvad der skal ske i mit liv. Og jeg er ikke en person, der sådan quitter ting. Og jeg er ikke sådan en person, der nogensinde har droppet ud af noget. Eller har følt, at jeg ikke har vidst, hvad jeg skulle med mit liv. For jeg har altid følt, at jeg havde en eller anden form for sådan levevej. Og hele det her sådan social medie univers er det, jeg skulle. Og jeg føler bare ikke, at jeg ved, hvem jeg selv er overhovedet. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg vil. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Inderst inde har jeg bare lyst til at pakke en kuffert og så bare stikke af. Altså, jeg håber virkelig, at når jeg på et tidspunkt får pakket mine kasser ud, og det her, det føles som et hjem, at jeg har muligheden for sådan at slappe af inde i min krop, fordi det føler jeg bare ikke, jeg har haft i 6 måneder nu. Jeg føler, at jeg har kørt som en eller anden tog, metro, rundt i en ring, og den stopper bare aldrig. Altså, den stopper ikke. Den bliver ved. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er så dårlig til at give mig selv en lille smule plads. Altså, jeg ved ikke, hvorfor jeg er så dårlig til at slappe af ind i, fordi det må man altså godt nogle gange. Men jeg føler også bare, at min hjerne, den kører 24-7 på så mange ting, så mange tanker, og jeg kan ikke finde ud af, hvad det er, der skal ske. Jeg sidder bare kæmpe stange ben deroppe, mand. Fucking klant. Jeg glæder mig til den dag, hvor jeg bare får ro på det her, og jeg glæder mig til om 3 uger, at jeg har overstået den sidste eksamen. Og for mig betyder det ikke en skid om, hvad jeg får karakter. Det betyder ikke noget, der skal ske lige nu, så betyder det noget. At jeg får det godt indeni, hvordan jeg skal gøre det, det har jeg ikke nogen anelse om. Og det har jeg aldrig haft nogen anelse om, fordi jeg tit bare har skubbet så mange ting væk, og så tænkt, det heler vel af sig selv. Nogle af tingene er helet, og nogle af tingene er bare stadigvæk noget, der ligger fra min fortid, som bare gør ondt indeni. Jeg sidder her også så lang tid efter, jeg startede den her video, og jeg ved ikke, hvad det er, jeg har sagt. Jeg kan ikke huske noget. Jeg kan ikke fornemme, hvor lang tid jeg har filmet. Jeg kan ikke fornemme, om det, jeg snakker om, har givet mening. Jeg kan ikke... Der er ikke noget i min hjerne, der fungerer, altså. Og på en eller anden måde, så føler jeg også, at jeg har lavet sådan nogle videoer før, hvor jeg sådan på et tidspunkt har snakket om nogle ting, der skal ske, og jeg har aldrig helt kunne give en begrundelse for det ene og det andet, også fordi jeg på ingen måde har lyst til at udstille andre mennesker. Selvom jeg tit føler, at det kun er mig, der har været et problem i så mange ting, og jeg tit har blamet mig selv. Og det er nok også derfor, jeg sidder og tænker, at den her video sikkert er totalt forvirrende, og hvis den ikke giver nogen mening, så ved jeg ikke, altså, så har jeg prøvet. Men jeg føler også bare, at jeg er nødt til at komme med en begrundelse for, hvorfor at jeg har været så inaktiv, som jeg har. Og jeg håber inderligt, at det aldrig nogensinde kommer til at ske igen. Hvis det kommer til at ske igen, så er det fordi, at jeg stopper. Og det er sådan ærligt sagt. Altså, jeg ved ikke, hvor længe hele den her YouTube-universen bliver ved. Det er jo allerede sunket ret meget i forhold til, hvad det måske var for 4 år siden. Men jeg føler også bare, at jeg kan ikke
forestille mig et liv uden det her. Jeg kan ikke forestille mig et liv uden alle, der følger med. Jeg kan ikke forestille mig et liv uden jer, og altså alt det, I har givet mig, og de muligheder, jeg har fået, og de venskaber, jeg har fået ud af det. Og det betyder bare så meget for mig. Men det betyder også bare rigtig meget for mig, hvordan jeg har det, og hvordan jeg redder mig selv på den ene eller den anden måde, og hvordan jeg prøver at respektere, hvem jeg er. Og det her, det er mit liv. For jeg tror også, det er lidt det, der nogle gange er svært. Jeg har virkelig svært ved at faktisk respektere, at hvis du har spurgt mig for 10 år siden med, hvordan min fremtid så ud, så har den jo nok lydet som rigtig mange andres. Selvfølgelig vil jeg gerne have hus, villa, børn, mand, kat eller et eller andet-agtigt. Og på en eller anden måde, så jo, så det er noget, man stadig drømmer om. Jeg er også bare nødt til lige pt. At se et liv uden det. Fordi hvis den mulighed kommer, så er jeg nødt til at finde ud af, hvad jeg så gør. Og det kan sagtens være, at kærligheden kommer på et tidspunkt, man siger, den kommer, når man mindst venter det. Jeg føler bare ikke, at jeg har ventet på det. Jeg føler virkelig, at jeg har været så god single, som jeg overhovedet kunne være. Jeg føler virkelig, at jeg har nydt så meget mit liv. Jeg har lært meget om mig selv på den her måde, og jeg har virkelig indset, hvor godt jeg har det i mit eget selskab. Jeg er meget, meget god til at være alene. Jeg er meget, meget god til at hygge mig en hel weekend uden at se mennesker, hvis andre mennesker har travlt i deres liv. Det har jeg ikke noget problem med. Men det er også bare vigtigt i sit liv at have en eller anden person, som man bare har en tryghed i. Og en eller anden person, som man bare har lyst til at bruge resten af sit liv med. 10 år siden, der ønskede jeg dig børn, og jeg der ønskede dig børn lige nu og her. Men lige pt. Så ønsker jeg det ikke. Det eneste, jeg ønsker for min fremtid, det er bare at være glad. Og være omgivet af mennesker, som gør mig glad. På den ene eller den anden måde. Jeg har ikke lyst til at sætte nogle mål for, eller tanker om, hvordan det skal se ud. Fordi jeg ikke har lyst til at blive skuffet. Endnu en gang. Det gør ondt, og det sætter sig i mig. Og måske sætter det sig mere i mig, end jeg har lyst til, det skal gøre. Jeg har ingen idé om noget af det her, jeg har sagt, giver mening. Jeg har ikke nogen idé om de budskaber, jeg havde snakket om inde i mit hoved, kom ud. Jeg føler lidt, at jeg har lavet mit eget manus ind i hovedet med de emner og ting, jeg skulle sige. Og jeg ved ikke, om jeg har sagt det. Jeg ved ikke, hvordan den her video er blevet. Jeg ved, at den er blevet lang. Jeg ved, det er mig, der snakker. Og snakker og snakker. Men på en måde så håber jeg bare, at der er kommet bare et budskab ud, som giver super god mening. Og som folk har lyst til at tage til sig. Og igen, det her har slet ikke noget at gøre med, at jeg skal være ked af det, og jeg skal græde på sociale medier, og så skal folk skrive, det er også synd for dig. Det har intet med det at gøre. Fordi det tror jeg ikke er det, jeg har brug for. Jeg har brug for at fortælle jer, hvordan jeg har haft det. Jeg har brug for at komme ud med nogle ting, fordi jeg er træt af. Hold det hemmeligt. Jeg kan ikke lave videoer, hvor jeg skal lade, som om jeg er glad, når jeg ikke har været glad. De videoer, der kommer ud efter den her, er videoer, hvor jeg er på ferie, hvor jeg har det skide godt med min familie. Det er videoer for, da jeg skal flytte, hvor at rutsjebanen kører lidt i mit humør. Men det er ikke videoer, jeg har filmet nu og her efter den her, fordi jeg ved, jeg har brug for tid til lige at komme mig over mange ting. Også det her med at flytte noget nyt, det har virkelig taget hårdt på mig. Både på den gode måde, men også på en hård måde, fordi det var ikke planlagt. Det var meget, meget spontant. Men på en anden måde, så er jeg meget, meget, meget ekstremt glad for, at det jeg kunne lade sig gøre. Og jeg ved, at fremtiden her nok skal bringe rigtig mange gode ting. Jeg ved, at jeg nok skal blive glad for at bo her. Jeg føler ikke, det er nogen som helst forkert beslutning. Men selvfølgelig savner jeg mit gamle hjem. Men det er måske bare mere det her med, at det var mit. Og det her, det skal nok blive det. Jeg var simpelthen bare nødt til at få sagt de her ting højt. Fordi det ved jeg med mig selv, at jeg har haft brug for. Så derfor så håber jeg inderligt, at nogle af jer har set til enden i den her video. Det er også okay, hvis man ikke har. Alt er okay. Jeg er i hvert fald skide taknemmelig til jer, der følger med. Til jer, der har set den her video. Til jer, der følger med på min kanal. Følger med på mine sociale medier. Det betyder alt for mig. Og jeg føler på en eller anden måde, at jeg havde brug for at sige undskyld. Og det kan godt være, at der er nogen, der ikke tænker helt på den samme måde. Og det kan også godt være, at det er mig, der bare igen overtænker alle situationer. Fordi det gør jeg. Rigtig meget. Men det gør bare ondt ind i at have nedprioriteret noget, som har været så vigtigt for mig, som det her det er. Så tusind tak til jer.